Værsgo. Slap lidt af, husk, kan du ikke slappe af? Det er der på bøden, det du har gang i der. Du kan ikke prøve at slappe af, det gør sådan, det jeg har gang i der. Jamen lige til videre kan jeg ikke lige løsbrug mig herudfra, fordi at jeg skal lige så for fotografen ikke tramper rundt over det hele. Yes. Tramper rundt. Jeg får mig selv ud som en flodhøst eller sådan noget. Du skal ikke kunne sove. Jeg er ekstra følsom i dag, bare så du er klar over det. Er du det? Det er jeg. Nå for sådan. Er den tid på måneden? Ved du hvad, hvis de kom med en uniform til mig morgen og sagde, vil du være politibetjent, så ville jeg sige nej, tak.